Jeg har jo været med ude og se skate, ski, løbehjul, snowboard, alt muligt. Og nu kan jeg så også komme med til gymnastik. I dag er det Lotte, og det er en fantastisk dag, fordi jeg skal til gymnastikkonkurrence. Så nu kan jeg faktisk tage lidt ind i, hvad jeg laver i min fritid. Jeg er i Holstebro, fordi jeg skal til gymnastikkonkurrence. Grunden til, at der ikke er kommet særlig meget gymnastik op, det er, fordi det er ret bøvlet, hvis vi skal til at spørge alle dem om lov ud til træningerne. Jeg vil godt til konkurrencerne, fordi der er kun én, der springer i gang. Forventningerne til i dag, det er, at jeg kommer i A-finalen. Men jeg har ikke set de andre springe, så jeg er lidt spændt. Det, jeg går til, det er powertumbling. Det handler om, at man springer på en bane. De gode, de laver 8 spring, og så de lidt mindre, de laver 5 spring. En powertumblingbane er 25 meter med et tilløb på 11 meter. Og så skal man prøve at se, hvor meget fart man kan generere, så man kan lave et mega fedt slutspring. Konkurrencen i dag, det foregik sådan, at i den indledende, der havde vi 2 runder, og så havde vi også 2 runder i finalen. Jeg synes selv, det gik rigtig godt. Jeg fik en anden plads. Det er faktisk min første konkurrence i den her division, fordi jeg har lige rykket et step op i sværheden. Og alligevel får jeg sølvmedalje, så jeg er virkelig glad. Tak fordi I så med. Vi ses til næste vlog. Husk at like og subscribe. Jeg kan åbenbart ikke finde ud af at sige subscribe mere.